Hvad hedder stofferne i reaktionsskemaerne, og hvad betyder A, Q, S og L? AQ er vand, flydende, S er lige med fast form, og I er lige med gas. Spørgsmål 1, eller A. C6H12O6, det er glukose, og 602 er ilt, og ADP er byggestenene til ATP, og det bliver dannet ved kuldioxid og vand og ATP. Og C'eren, før pilen der er der kulsyre og vand, og efter pilen er der dannet til bicarbonat og vand, som får et ekstra H+. D'eren, før pilen er der kulsyre og calciumkarbonat, og det bliver til calcium og bicarbonat. Spørgsmål nummer 2. Forklar, hvordan man kan se, at det er det samme antal C, H og O på hver sin side af pilen i første reaktionsskema A. Før pilen så står der et lille sekstal, og efter pilen er der et stort sekstal før sædet. Hvilken virkning har reaktion C og D på pH-surhedsgraden? C'eren, som er H2CO3 plus H2O, som bliver til HCO3 plus H3O. Og den lavere de H3O er sur, som gør jorden mere sur jo. I D'eren bliver der lavet calcium, som neutraliserer jorden jo, så det vil sige, at pH'en kommer tættere på 7. Spørgsmål 4. Hvilken sammenhæng er der mellem reaktionsskemaerne i naturen? Ja, i naturen der har vi jo så H2O'en, som er regnen, der kommer ned på jorden, og det bliver jo så brugt til respiration til træerne og planterne, og de udvikler så CO2. Noget af vandet, det var jo også ned i grundjorden og helt ned til grundvandet, hvor det bliver neutraliseret med calcium, og derved ryger op til vandværket og videre ud til os forbrugere. Og det var alt, hvad Lasse, Simone og Hanette havde at fortælle.